Velkommen til Hvad blev der promoveret? Det her det er serien, hvor vi dykker ned i en dansk musikvideo eller klip fra nettet, hvor vi undersøger, hvilke agendaer, budskaber og signaler, der bliver promoveret til dig som seeren. Til det har jeg lavet 9 kategorier. Den fyr, der skal knække. Om det er dans i form af twerk og kropspositivitet, eller om det er kvinder i bikini, der bliver promoveret, så sælger sexet folk, der gnider sig op af hinanden i sådan en grad, at man altså næsten får lyst til at do the tango selv. Er det så cool at se dine yndlingsmusikere promovere alkohol, rygning eller stoffer? De kunne jo i din ubevidsthed blive starten på alkoholisme eller et senere misbrug. Velkommen til Lovegas Live Casino. Det samme gælder, når din yndlingskomiker promoverer gambling. Det er nok ikke så hensigtsmæssigt at gå hen og blive ludoman. Hej mor. Er det glad? Min mor ligner en fodbold i ansigtet. Hvad med når din yndlings reality star promoverer, at du derude sagtens skal ændre på dit udseende igen og igen, så længe du har råd til det? Burde man ikke bare lære at acceptere, hvordan man er blevet født? Goddag, jeg kommer fra Jehovas vidner. Har du tænkt på, hvor vi er sammen? Fra Jehovas vidner? Den religion, jeg nu vil referere til, er dog mere den her måde, mange børn og unge blindt ser op til deres idol her på YouTube, hvor de sætter dem op på en pedestal, uden egentlig at tænke kritisk, når de faktisk ikke er en god rollemodel for dem. Hvad ser den griner ned bagfra? Den, det ligner en, der står klar. Den er super klar til dig, ikke? Sådan her. Ja. Og er det ikke også bare ekstremt meget over grænsen, at nyde og ydmyge andre mennesker og væsener, blot med det formål at få opmærksomhed og tjene penge til sig selv? Ja. Kødindustrien er den største belastning for miljøet, og fast fashion kommer på andenpladsen. Er det virkelig nødvendigt at spise og udnytte dyrene og være materialist? Burde vi ikke passe på jorden og skåne miljøet for al den forurening og sætte en stopper for alle de dårlige arbejdsvilkår, som mange store virksomheder udsætter uskyldige mennesker for hver dag? Okay, hvis du fik at vide, at du havde en dag tilbage at leve i, hvad ville du så gøre? Hvad blev der promoveret? Nyt afsnit fredag kl. 20.